lige en ting. Jeg vil sige, jeg vil sige, jeg vil sige, jeg vil sige, jeg vil sige. Oftest kommer. Probably. Sikkert. Nej, det passer ikke. Det må være. Så du må. Jeg har lært mange ting. Rigtig mange ting. Jeg kan bare ikke lige huske dem lige nu. Okay, jeg har lært noget, ikke? 10 år. Man lærer noget på 10 år, ikke? Det må man huske på, ikke? Altså, man lærer nogle ting, ikke? Altså... Skal jeg sige, jeg kan ikke lige huske det. Ja, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så e-mail dem, eller smid en kommentar ind på websiden, så svarer jeg gerne tilbage. Livet i USA. Virkeligheden er det ikke så forskelligt, som livet er en mulig andre steder. Måske du spiser noget andet mad, og måske temperaturen er lidt anderledes, og måske betaler mere skat, eller mindre skat, eller har nogle andre naboer, eller hvad som helst. Men i virkeligheden er livet indeni. Det er, hvordan du oplever verden, der virkelig er det vigtigste. Så her sidder jeg i USA. Jeg kunne simpelthen lige så godt sidde på Nordpolen. Det ville være lidt koldere, men... Eller i Jylland, eller på Faxe-ladeplads. Eller på Bornholm. Ja, nu sidder jeg her og snakker til dig.